Jeg har Airbnb. Ja. Hvad hedder det? Ja. Det er hvor faktisk. Nå, det er der, det er der.
Altså, vi skal bare finde ud af, hvordan vi nemt kommer til stationen. Eller, ja, til stadion der. Hej, Sjøbel. Nej. Kan man lege, tror du? Ja, sagtens. Sådan her i nærheden også, altså. Ja. Det, så inde i byen, der er det der løbehjul og alt det der. Man kan knap nok køre hele vejen herude. Ej, det er ikke det. Det synes jeg, at vi er ikke. Så bra med story mode, da? Så det er godt styrke.
Der kører på samme linje, som den kører på, den springer bare op, når den står på, så den er lidt hurtigere. Ja, fordi det står nemlig også, at jeg skal på det samme spor. Du kan bare lige 3 minutter efter. Stort se hvert spor, vi kører på. Og der kan du bare stå af og vente til den næste. Den næste er en E2, der kommer forbi. Ja, den skal du til at rigtig. Du kan ikke bare stå på det rigtige. Den kommer på samme stikke, som vi er. Nå, det er bare, der er nogen, der kører bare, så kører forbi en bestemt station. Ja. Og Martin er på øver. To springer. Og vores. Og den der. God Martin. Nej, det er så egentlig kun vores og en anden, der springer over. Okay. Det er nemt nok at finde ud af på et tidspunkt. Ja. Den har man været på den hårde måde. Så ja. Ah, det lyder også jo. Suser bare lige forbi sin station. Okay. Det var lidt fedt. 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 Det var lidt Du skal bare følge rejseplanen til godt nok. Man skal lige forbi en vej, og så viser, at der egentlig kun én vej. Hvorhen? Når du kommer ind. Ja, så skal jeg jo gå resten af vejen. Ja. Men det har jeg bare læst til at sige. Mere vej end hjemme. Du skal til Farve. Jeg skal til Farve. Nå. Skal jeg få Lyngby hjem? Ja, det bliver godt. Vi har busvært til de aftener. Ja. Godt at komme ekstra sent hjem. Det var fint, at det var kun 30:30. Kvart over 12. Jeg tror, den var kvart over 12. Det var tidligt, faktisk. Hvorfor kommer hjem efter jul, ikke? Det er meget sent. Så mødte hey, det er Børge. Der er flere. I kender. Der er flere. Det er faktisk smart, du ikke har taget noget værre smag på. Nu skal vi bare kunne gå lige ud. Jeg tror også, det er det, vi gør i morgen.
Der skal bare ikke være nogen, der skal kunne vinde i kanin. Nogle steder kan man lige ikke undgå at sige eller andet. Og alle de transport mennesker, som bare går med det grønne. Jeg kommer lige fra, det tog mig halvanden time at komme hen til noget stopstop. Bare fra en 10 minutters gåtur. Det er sådan en kæmpe fart. Fordi der var så mange, der kunne være hold, og så skulle man skulle lige hjælpe det. Ja, ja. Så er det lidt stresset og... Kunne det være andet, hvad? Kom, senere i varmen. Ja. Det er det, vi skal. Det er glade med det, ikke? Ja, præcis. Det er meget godt. Så længe det er sådan nogle gode ting, så... Vi har... Folk også lægger mærke til det. Det er ikke kun os, der ser det. Det er jo alle mulige. Der er også i går. Folk er jo mega interesseret i, hvad er det for noget? Ja. Skal der? På vej hjem i bussen, der var der også en, der spurgte os. Så fik jeg også video af alle mulige. Har du ikke? Så blev jeg inviteret. Wow. Så er det ikke noget, jeg ved. Det er ikke noget, jeg ved. Det kommer der sikkert. Der kommer sikkert, at man er vist noget. Dem vi boede ved, altså Amy og Bente der, spurgte hun også, om det var en kamp, vi skulle til. Nej, det er de ikke. Og var særlig nødt. Det var en kamp, ja, okay, nej, ja, ja. Selvfølgelig, det var det, jeg sagde. Hun var rart, det er det ikke. Og så fortalte vi, sådan, ja, hold da høj, det var meget lige her. Og... Så stort arrangement, hun havde heller ikke hørt noget. Nej. Altså, man skulle jo spurgte. Der kom et eller andet. Der er så mange, vi er ude i farve mariner også, det er mega mange. Er det jo voldsomt? Ja, i går var vi 2.800. Jamen det har det været hver dag. Nej, mandag var det 2.600 eller noget. Ja, men der er omkring. Der var bare proppet i går. Det har aldrig rigtig været der. Det er rigtig fint. Det er faktisk virkelig fint. Altså, det virker ikke som om, der var mega crowded eller noget. Altså, der er mange mennesker, men det, der er rigtig fint. Det virker lidt crowded. Kontrolleret. Ja, selvfølgelig. Det er jo indenfor og udenfor. Det er meget kontrolleret. Altså. Et stort rod. Nej, det er det overhovedet ikke. Men det er bare mega. Glæder dig. Det gør jeg. Siger alle, jeg skal. Man må delegere, som også har været der. Man har ikke selv været der. Nej. Det bliver værre og værre. Ja, ja, det gør det virkelig. Og så helt til mandag, siger du. 22. Jamen har vi jo, er det Oliver, der skal tirsdag? Eller? Vi får vores mailhed, han skal afsted tirsdag. Det var den sidste dag. Så tror jeg også, ja, der bliver givet lidt mere gas til, tror jeg. Ja, det er også noget med, eller jeg har hørt fra nogen, at de snakker om, at de lukker ikke ned til vest på tirsdag. Så kan man godt blive der noget længere. Ja, også det. Det har vi ikke engang gjort. Ja, jeg er relativt lige nu. Det har vi ikke været. Det er sådan noget, det er. Det er ikke det, altså. Det er ikke så meget, jeg tror, det er. Ej, hvad er 10-15% nu? Det er jo ikke så meget. Man er mange steder, hvor man kan få mad. Dunkin' Donuts. Oh ja. Yeah. Vi fik 50%. Jeg ved ikke, det er det jo egentlig ikke rigtigt. Vi fik 50%. Det var mega værst. De tænkte, ah. Det var mega vildt. Det er fordi, de siger, de vidste ikke helt. Også på, hvad er det, Gøbegade eller hvad det hedder, hvor der er en masse street. Ja, åh ja, det er lige vildt. Der var der også, der var det der Disney-navn, og så var der også, fik jeg også, han sagde, at han troede nok, det var 10%, vi får mig færdig. Wow. Det er fedt. Jeg tror, dem, der har været med til at lave de ordninger, de har også bare kæftet sig. Ja. Så meget. Det er så sjovt. Ja, det er så meget sjovt. Så sjovt.
til det i studiet. Tag lige mig, hvad finder de gode steder at spise. Så betyder det lidt tilbage. Thank you.
Nej. Wow, so eine Pizza Ball. Papa, dann habe ich so ein Bad. Oh, nee, wie Bad. Noch Hallo, wie Pizza Ball. Wo ist er?